the fuck? Aí. Sorry. Era hora de sentir o trá. What? Skarren, der rammer så fucking godt. Ja, fuck det, mand. Jeg er ikke bange nu. Ja, jeg så det. Hvad? Oh, er det bag mig, eller var det derovre? Han var ikke... Han ved ikke, jeg er her, tror jeg. Fanden, mand. Man kan jo gå op af noget her. Don't do it. Hvor er han henne med min sniper? Der er fucking to skud i. Hvordan har hans medic taget den med? Det ved jeg heller ikke. Hvem? Der bliver skudt herop. Nå, okay. Jeg tænker lige, de 207 skud her, de skal da ikke wastes. Nej, det ville da være dumt. Han er lige der. Var der ikke lige step der? Jeg er 100 på, at jeg har hørt step. Oh.
Jamen. Find nu, hvor rent han hen. Wasn't the where the fuck did he go? Hvor mange bønder var der blæser? 8. 8. Der. Fuck det, det er fandme langt ude det der. Bliver jeg ikke ved, man skal ikke sige det sammen. Lige dom. Nej, jeg fik en anden en, der kom og på vej op. Yeah, man, I seen it. Just had to do some stuff. Oh. Hvor er det fra? There, Phil. Yeah. Hvornår har du sidst været på Monster i Erfeld? Det er et stykke tid siden. Aldrig. Thank you.
Lol er en, der ligefrem skriver inde på serveren, når han ser min stream. Og det er en god SP, jeg har. Den lol er en helt væk. Jeg ved, hvor alle sammen de er. Ja, det er flot, fjols. Jeg kigger hver gang, der er nogen, der skyder. Og så sørger jeg for at kigge lidt bag ved min ryg en gang imellem. Hvad fanden er der forkert i det? Han er helt væk, ja. Endnu en sur lille dreng. Total. Oh! Boom. Så kan han lære det. Jeg gider ikke lige, når jeg spiller solo. Mouse of Desert. Kæft, hvor heldig, man. Hvor var det henne? Helt nede for enden, er det, det hedder... Ja, fanden er den her, mand. Jeg er helt væk. Skydebanen. Ja, okay. Du ved, mellem kasserne. Ovenpå, men mellem. Okay. Samme sted, hvor Deagle lå. På din? Nej, ind på... Mistress. Okay. What the fuck? Der er... Er det en bug, der... Oh.